I vejen, jo. Nå, jeg tager chancen. Jeg skal lige aflevere det. Det må jeg sige. Not here, man. Here. Here. Here, more. Det var da heldigt, han fløjte lige der. Trods alt. Man husker, når man ikke må opfordre dommeren til at kunne sove. Ja, det siger man det så. Jeg ved det. Så det er lidt fint. Nå, der må spørge det håb sig. Jeg spiller det. Altså, så har han en dårlig hørelse, hvis han ikke kan høre forskel. So good, miss it here. Not VIP. Nej, det var skylderen. Ja. Der er helt langt op. Så var der ikke noget. Pas på, han har dræberblikket, ham der. Nej, ikke før vi kommer op i anden division. Det er først deroppe, der kommer linjevogter på. Ja. Det er jo nok økonomi, det koster jo penge. Så kan stå der med kamera hele tiden, og så viser han, at der ikke er offside på nogen. Nej, det er han ikke interesseret i. Han dømmer, som han ser det, og sådan er det. Men jeg kan ikke se, om jeg har bolden eller nogen som helst. Jeg kan ikke se, hvad jeg har på den skærm. Ja, kan du ikke gøre det? Jeg er sikker på, at det bliver godt. Det er bundet ham. Det er et problem. Ja. Hvorfor er det flot der? Ligesom der. Screaming, sir. Spanish, man? Ah. Screaming. You come for the dinner, can you speak? Sit here on the outside, he cannot do it yet. We can just sit there and scream. On the outside, he cannot do it. Yeah. Go here, yeah, more here. Oh! Så bare stå alle sammen. Like pencil. Sorry. Goal. Shit, der skal lidt til, mand. Ja. Ja, det er der. Which goal can you put the play? Orange. Orange, this one color. Alle. Heide. Han er der. Ja! Hej, kom! Passa por. Nej. Shoot! Nu. Oj!
Håber han ramte dig. Kanskje det der din time er Direkt. direkt goal. Kom nu, man. Slå ham ihjel. 2 times. Okay, 4. Stop ham dog. Polaco. Åh.